Hej, jeg hedder Claus og kører som servicetekniker og laver trykluft, så kompressorer rundt ved de forskellige kunder. Hvor længe har du været ansat? Det har jeg siden januar 25. Hvordan ser en typisk arbejdsdag ud for dig? Jeg planlægger selv, hvilke nogle kunder jeg skal køre til, og så pakker jeg dem hjemmefra og gør det klar, og så kører jeg ud til de forskellige kunder og laver dem. Hvad kan du allerbedst lide ved dit arbejde? Det er noget nyt hver dag. Vi kommer rundt til rigtig mange forskellige kunder, så det er altid en ny kunde og en ny slags mennesker, vi kommer ud til. Og det synes jeg egentlig, det er meget spændende at opleve alle de forskellige ting. Hvilken opgave glæder du dig mest til i løbet af en uge? Jamen, det er lidt spændende en gang imellem, at man står ude ved en kunde, og så bliver man ringet op, at der er et problem med en anden kunde, og man så er nødt til at slippe sit arbejde og køre ud og få en anden kunde op og køre igen, som der står stille. Hvordan vil du beskrive stemningen på din arbejdsplads? Nu har vi ikke så meget med kollegaer på den måde at gøre, men når vi mødes, så har vi det rigtig godt og snakker rigtig godt sammen. Og hvis vi nogensinde har problemer, så er det altid til at ringe rundt til hinanden og snakke med hinanden om det. Har du haft mulighed for at udvikle dig i din tid hos Stenhøj? Og hvis ja, hvordan? Jamen lidt, fordi jeg har lært noget mere om nogle flere kompressorer. Jeg har lavet kompressorer i 7 år, før jeg startede i Stenhøj til januar. Men har lært noget nyt om nogle nye kompressormodeller, og har lært nogle nemmere måder at gøre nogle af tingene på, fordi at nogle af teknikerne ved Stenhøj gør det på en nemmere måde, end jeg var vant til. Hvad har overrasket dig mest positivt ved at arbejde hos Stenhøj? Det er, at jeg troede, det kørte godt der, hvor jeg var, men har fundet ud af, at man kan godt have et computersystem, der virker, og det har Stenhøj, og det er super fedt, fordi så er der ikke noget stressfaktor på den måde. Fordi når man kommer ud til en kunde, så er det rigtigt, at man skal ud til kunden, og man har de rigtige stumper at dele med hver gang, fordi det hele virker og spiller godt. Hvorfor valgte du at arbejde netop hos Stenhøj? Det var fordi, jeg havde hørt, at det skulle være rigtig godt ved Stenhøj, og så var jeg ved at være kørt træt i det andet firma, jeg var i, så skulle der prøves noget nyt. Og så fandt jeg ud af, at det er rigtigt, at det kører rigtig godt ved Stenhøj, og det er et rigtig godt firma at være i. Hvad laver du, når du ikke er på arbejde? Jamen, jeg er sammen med familien og laver hus, og så går jeg lidt op i gamle biler. Så du får skruet lidt. Ja, Tak, Claus. det var så let.